det mad, ja, det er rigtigt. Mand. Ja, så er det, hvis hun dårligt køber piller i mad. Hvad er han ikke? Det er også fordi du kvæler ham, det Sofia. Du vil jo heller ikke have, at vi tager dig i hovedet. Så. Fik du Er du det? klar? Nej. Møsser. Hop. Møs. Ja, Det prøver, når han er stønd. Det er du klam. Siger mormor. De kunne godt blive bedste venner, de to. Ja. Jeg tror, de er bedste venner. Kunne lave nogle ulykker sammen. Så læg den ned. Felix spiser selv. Læg den ned, skat. Skal den ligge på gulvet? Felix. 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 Der ligger nogen inde under Felix. Se. Kom så. Vi skal have lige kigget på den. Den må du ikke stå med det. Det er for et udtryk, du laver, det siger. Ja, der er mad der. Har du set den anden misser? Ja, har du set den hvide misser? Ja, stille og roligt, godt det, Sofia. Ikke så voldsomt. Ja, nu er hun gulvtæp. Så kan du bare snakke med Felix, ikke? Og der er ikke nogen grund til, at du jagter hende nu, vel? Hun vil ikke. Lad os sige, Felix. Lad os se, Det var han leger. Tager den eneste, der røg ud nu. Hvad? Så giv Felix den. Du skal ikke selv spise den. Giv Han Nå, må men ind og giv den spise. til Duchesse. Og en kald du det Ja, her. en lille bitte blev døv af skræk, jo. Ja. Kom, siger hun så til hende. Der er mad. Hvor sødt. Kom. Skal du give Felix den, skat? Hvad med den herude? Hun synes, at det er uretfærdigt.